Tillykke med sejren. 30-28 over høj. Hvordan opfatter du kampen i dag? Jo, jeg opfatter kampen som en arbejdssejr. Der vi spiller godt angrebsspil, men fik slita hårdt bakåt i forsvar. Der slet vi. Og det er derfor, at høj får lov til at score 28 mål? Absolut, absolut. Bare derfor. Hvad er så med angrebet? Det, så, det kører så noget bedre i dag. Ja, men det var bra mod Dødder også. Eller Ødder. Ødder. Det var mod Dødder også. Vi spiller bra angrebsspil nu, så at, og det känns bra, for då kan vi lägga fokus på vårt forsvarsspil en stund. Det er svært ved at trække fra dem i dag. Hvad er årsagen til det? Ja, det er jo, vores defensiv fungerer ikke, som vi gerne vil have den til. Vi har særlige problemer i deres ankomstfase op ad banen, hvor de får lavet for mange mål i forhold til, hvad vi gerne vil. Så har vi det svært i de skift, der bliver lavet ind omkring midten, hvor vi ikke får lavet de frikast, vi gerne vil. Så bliver vi spillet tønde for tid. Og så er vi ikke køniske nok i vores afslut heller. Vi har chance at gøre 3, 4, 5 op, men i stedet så boomer vi. Men det er jo dejligt med en sejr. Absolut. Det er min dejligste sejr på længe. Ja, men det er rigtig lækkert, at vi får 2 point. Vi er rigtig godt tilfredse med at vinde kampen, selvom at det var hårdt i en periode. Det var lidt samme fase, vi havde oppe i året med 10 minutter igen, 4-2. Der var vi ikke kyniske nok. Nu formår vi faktisk at trække fra til sidst og så vinde alligevel, selvom at det var lidt samme situation. Så det er vi meget tilfredse med. Hvad synes I om publikum nu, I sådan rigtig er kommet ind og vundet en kamp overfor dem? Fantastisk. Hvilken publikum, altså. Jeg er fantastisk spiller for dem. Jeg giver også hedder mig, så jo. Ja, det er klart, det er en fed kulisse at være en del af. Det synes spillerne også, de vil rigtig gerne gøre det godt på hjemmebane. Så derfor så de er også rigtig glade for at få 2 point, selvom vi har det svært i vores forsvar. Men det kommer vi til at kæmpe med mange gange i løbet af sæsonen. Til gengæld så er vores angrebsspiller vi er rigtig godt tilfredse med i dag. Og det var fedt at få åbnet op i vores hjemmetribune hernede.